David vil gerne fortælle om aktiv og passiv sætning. Okay, en aktiv sætning er noget, som sker nu. For eksempel, jeg skæler for manden. Det sker lige nu, det er nutid, og det er action-packed. Aktive sætninger kan også godt være i andre tider. For eksempel præteritum, jeg stjal fra manden. Perfektum, jeg har stjålet fra manden. Eller futurum, jeg vil stjæle fra manden. Måske du gør det lidt seriøst. Ja. Hvad er en passiv sætning? Verber kan bøjes i aktiv og passiv. Passiv er den anden form her. Det er den mindre action-packed. Passiv kan dannes ved s-endelse eller med hjælp af verbet i bilen. Hvad er en passiv sætning? Hvis man ser på denne sætning, dannes sætningen fra aktiv til passiv. Aktiv er, at manden maler huset, og passiv er, at huset males af manden, eller huset bliver malet af manden. Når en sætning laves om til passiv, bliver objektet i den aktive sætning lavet om til subjektet i den passive sætning. Som vi kan se her, er huset objektet i den aktive sætning, men huset bliver lavet om til subjektet i den passive sætning.